Der er mange ting, der lykkes, og nu scorer jeg også mange mål, så det er rigtig fedt at være mig lige nu. Jeg synes, jeg har rigtig stort fysisk overskud, og ja, min dribling er lykkes, og min tunnel er lykkes, og der er en masse ting, der lykkes. Når man har en masse gode kampe, og sammen en masse selvtillid, og når holdet også vinder, og holdet gør det godt, så alt går op i en højere enhed. Jeg tror bare, jeg skulle have tænkt sådan her lidt før, så jeg har nok vundet Ballon d'Or lidt tidligere, end jeg kommer til at vinde den. Og glæde af Tutu. Santander lægger den videre til Tutu. Det er smart. Det er et så flot mål nok en gang for FC København. Tutu, der egentlig sådan var gået lidt i stå nede i hjørnet. Men det var han da ikke. 1-2 med Santander, og så var han helt fri. Jeg har rigtig meget selvtillid lige nu, og holdet er også god til at give mig selvtillid. Og, det kan godt være, at de laver sjov med mig en gang imellem, men det gør også bare, at jeg får lidt mere selvtillid. Og, ja, nu går det bare rigtig godt for tiden, og, så det er bare om at fortsætte, og jeg håber, der er mere. Det starter på træningsbanen. Nu er jeg en type, der godt kan lide at drible, og nogle gange kan det godt blive for meget, men jeg er bare den type, der godt kan lide at sætte min modstander af. Og, når det først lykkes, så er det svært at stoppe, men det starter på træningsbanen, hvor vores assistent træner os, og Anders og Dave for os fortæller, hvordan man skal placere sig, og hvilke tidspunkter man skal drible og spille, og det har givet mig rigtig meget, og når det lykkes, så er det bare nemmere. Jørgensen, smarte vinklede træk der. Jørgensen lægger den til rette for Augustinsson, og Tutu! Så er det der igen! Og en unsung hero i København-truppen, Josef Tutu, stjæler alle overskrifter. Ja, jeg skal måske lave flere assist, flere indlæg og få et bedre partnerskab med den bak, jeg spiller sammen med. Det kommer an på, hvilken side jeg starter ind i, og om jeg overhovedet starter ind. Så jeg skal bare fortsætte med at være målfarlig, og det tror jeg også, at Ståle og trænerteam har savnet, at vores kanter scorer flere mål og bliver mere målfarlig. Og heldigvis så har vi også Kusk, som også er en fire, så vi skal bare blive ved med at være målfarlig og ja. Score og lægge op. Jeg har fået en masse tillid her på det seneste, og den bedste måde at betale tilbage på, så jeg håber selvfølgelig på, at det kun er begyndelsen, at der kommer meget mere. Kampen sparkes i gang af Unibet.